så er den mægtige el her. Du kan få den som hoodie, t-shirt, taske eller penalhus. Hop ind på denmandigel.shop og bestil din mægtige el allerede i dag. Hvad så allesammen, det er den mandige el her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige på kanalen. I dag sidder jeg altså inde i Pet Simulator X og tjekker den nye opdatering ud. Ja, det er faktisk blevet mandag morgen, og opdateringen den kom for nogle dage siden, men jeg har slet ikke tjekket den ud endnu. Som I kan se, jeg har ikke engang trykket OK til de nye opdateringsting, der er inde i spillet. Så venner, jeg tror, I ved, hvad det er tid til. Det er tid til, at I smækker like-knappen ind over hovedet, fordi den like-knap, den skal flækkes så meget, at den aldrig er blevet flækket før. Jeg ved slet ikke, om det giver mening, men hvis du synes, det giver mening eller ikke giver mening, så like videoen. Du er også meget velkommen til at fortælle, hvad du synes om den nye Pet Simulator optag. Læg ned i kommentarfeltet. Hvis du gør det, så vil det være mega awesome og gøre Alien mega glad. Og så kan det være, at det er lige præcis den kommentar, som jeg måske hiver op i næste video, fordi der er en, der har skrevet noget mega awesome. Det ved man jo om det. Anyways, lad os prøve at se her. Der står 5. marts 2022 gratis gaver, der er kommet. Der er kommet Mastery. Der er kommet Mastery Skills. Bank History. Det vil sige, man kan rent faktisk se, hvem der har taget ting ud af ens bank lige nu, hvilket kan være en fordel, hvis man er mange, der deler banken, og der er folk har taget et eller andet, og ingen vil stå ved det. Det kan være en fordel, for eksempel, ikke? Udover det, så er der Steampunk Hoverboard. Der er 2 nye ranks. Collection Tier 6, det vil sige, vi kan måske rent faktisk have flere pets på nu. Wow, very nice. Men jeg gider ikke grind til det. Der er kommet et nyt eksklusivt æg. Der må jeg bare sige, det kommer som et lyn fra en klar himmel, at udvikleren har valgt at lægge et nyt Robux-æg ind i spillet. Hvem skulle have troet det? Ja, det havde vi alle sammen troet. Alle ved, at der kommer... Jeg tror, min personlige teori, og jeg tror, at mange andre vil bakke mig op i det her, det er, at hver eneste ny opdatering, der kommer i spillet, der vil udvikleren simpelthen sørge for, at der er et Robux-æg, hvor du kan få et eller andet huge pet. Og det er simpelthen fordi, at han laver mega mange skies. Og det er sådan set også på sin vis okay. Så længe at den her opdatering rent faktisk giver noget til alle dem, som ikke har Robux, og det er jo det, vi håber på. Jeg ved det ikke endnu, men alt lød til, at det måske var det, der pegede retning af. Udover det, der kom nye plushies. Jeg ved ikke, om de er sat til salg endnu, men I ved den her, jeg snakkede om det sidste video, jeg lavede. Der var dragen, og der var, jeg kan ikke huske, hvad den anden var. Det er også lige meget. Var det hunden? Ja, hunden og dragen, tror jeg i hvert fald, ikke? Så cathopperboardet skulle være i spillet nu. Der er kommet mere fanart. Okay, flere diamanter for Robux. Ja, det har vi virkelig også brug for, hva'? Flere ting, vi kan bruge Robux på. Og flere lydeffekter. Okay. Mindre lag og meget mere. Okay. Så lige nu er med til inde i spillet. Det ser faktisk godt ud. Lad os lige tage vores rank rewards. Eller burde vi gemme vores rank rewards? Fordi vi kan jo rent faktisk level op. Vi gemmer den, venner. Vi gemmer den i hvert fald. Skal vi lige se, hvilket team vi er på her? Har vi nogle pets overhovedet? Sådan, klik her, ikke? Yes, så vi tager vores team på. Alien har stadig ikke fået grindet så meget, men det er også lige meget. Nu er der kommet en ny opdatering. Anyways, lad os bare kigge her. Mastery. Så er der altså dem her, man kan level op, ikke? Og det ser ud som om, at alle mine de er level 1. Okay, så... Okay. Lad os prøve at se. Så er de gratis gaver her, ikke? Så hvis jeg spiller 2 timer og 53 minutter, så har jeg altså, så kan jeg altså claime den her ned. Prøv at se. Den her basemand. Ja, I kan se rigtigt, ikke? Det er gaverne, de her, ikke også? Lige nu kan vi claim den her, og så er der altså også andre ting herinde. Alright, så 3 timer skal man spille omtrent. Okay, mander. Jeg ved endnu ikke, hvordan de her er endnu, men lad os prøve at claim en. Der fik vi... Så der fik vi 5 millioner rainbow... Tingeling. Okay. Anyway, skal vi prøve at se. Der er formentlig ikke kommet nye områder, men vi kan tage til Axolotl Caven her. Og hvad var det? Var der kommet... Jeg kan slet ikke huske. Var der kommet nye æg? Tror jeg ikke, der var, vel? Jeg tror ikke, der var kommet nye æg, vel? Nej, der er ikke kommet nye æg. Vi har jo lige læst alt, hvad der er kommet. Men der var altså ikke kommet nye æg. Lad os prøve at se her. Lige nu har vi Falken Frey, der står og farmer inde på min server. Hvad laver du herinde, Frey, mand? Det er min server, den her. Det er mig, der skal farme den her, dog. Okay, lad os lige prøve at se. Vi skal jo altså have en bære rink. Nå, han står og farmer Mastery. Okay, vi er i liv. Prøv at se her, venner. Vi har lige nu fået the very best rank. Så spørgsmålet er, om der kommer en ud over den. Det burde der jo næsten gøre. Der stod der bare 2 i hvert fald. Nu er det. Lad os prøve at se en gang. Lad os hive Mastery op her en gang. Så har vi nogle af dem her levelet op. Det ser vi ikke ud til lige nu. Der står vi og farmer. Er det kisten, vi farmer? Skal vi prøve at flække nogle af dem her hurtigt og se, om vi kan få en Mastery rank op? Der er både for kister. Walls and Safe Mastery er nu levelet op, den her. Det vil sige, nu er den level 2. Hvis vi får den op på level 15, så får vi altså 15% mere fra de her, sådan, vaults. Okay, fair nok. Det vi er mere interesseret i, det vil egentlig at åbne æg. Der er Golden X Mastery.
Så hvis vi åbner... Og det er faktisk interessant, det jeg vender på at se. Der står, hvis man er level 99, så er der en chance for at åbne Regnbue Pets. Det har jo indtil videre været et Robux Game Pass. Men nu er der altså mulighed for, at helt normale spillere kan tjekke det her ud. Det synes jeg faktisk rigtig godt om. Og er der flere? Der er også den her. Det vil sige, der er også chance for, at man kan få Golden Pets ved at level den normale X-Mastery op. Very nice. Det synes jeg faktisk rigtig godt om. Det vil sige, hvis vi åbner nogle æg, så burde vi kunne øge vores mastery. Lad os lige prøve at putte nogle af de her sådan triple guns på, og triple damage. Så det gjorde også vores mastery større, så nu har vi brugt boost masteries. Så hvis den bliver level 99, så bliver den 50% længere tid, de gælder. Det er da faktisk rimelig cool. Det er da ikke helt dårligt. Jeg skal jo altså have nogle af de her regnbuemønter. Det nytter jo ikke noget, når du står her og AFK-farmer. Har du ikke din egen server, Frej? Du plejer at have din egen server, mand. Okay, lad os lige prøve at se. Jeg tror ikke, det betyder... vi får den godt nok hurtigt lige nu, så vi får jo altså mindre lootbacks og sådan noget. Vi kan selvfølgelig lige genstarte serveren, så kan vi smide Frej ud. Det kunne vi jo gøre. Fordi jeg kunne godt tænke mig at åbne nogle æg lige nu. Og lige nu... Der er jo altså kun 200 millioner. Jeg kunne godt tænke mig at øge min mastery. Ja, Frej, vi smider dig altså lige ud. Alright, venner, vi har simpelthen nu den her for selv. Det er også... vi har en ny reward. Lad os prøve at se. Reveal. Hvad fik vi der? Free gifts. Okay, der fik vi så lidt gems, så vi fik lidt af de her regnbue-ting. Alright. Anyways, lad os prøve at se en gang. Vi skal stå og farme den her lille bit smule, fordi vi er altså lige nødt til at øge vores... den her, måske skal vi bare have en milliard eller sådan noget. Så prøv at åbne en gang og se, hvor vores mastery bliver. Mens vi venter på den her... Jeg har købt lidt Robux, og jeg har slet ikke tænkt mig at bruge så mange på det her. Men jeg skal lige se, hvor heldig jeg er i forhold til de her. Så jeg tænker, at jeg åbner en enkelt triple her. En enkelt triple. Og så får vi nogle af de nye eksklusive. Måske kan vi senere hen sælge dem for... Der er så mange YouTubere, der køber dem her. Så der kommer til at være alt for mange af dem i omløb. Vi ser, om vi skulle være heldige. Det er den eneste æg, vi køber. Vi fik en Lucky Cat og en Ice Cream Cone. Okay, lad os prøve at se dem. Hvor gode de rent faktisk er. Vi skriver ned. Okay, 1,5 T på Lucky Cat'en og 150 billioner på Ice Cream Cone. De er ret søde, de her. Det må man sige. Dem kan man altså godt lide. Det kan jeg altså. Venner, nu kommer det store spørgsmål. Nu får vi altså flækket den store kiste. Nu skal vi se, om vi får noget mere mastery. Får vi noget mere mastery? Lootbag mastery? Ikke så meget. Okay, men jeg mener, at vi kan lade vores pet stå og farme kisten, mens vi rent faktisk åbner æg. Lad os lige prøve det. Vi har ikke engang fået 1% for den her, det very best endnu. Man kan trykke plus. Hvad koster det så? 5.000? Du må da være sindssyg, mand. Tror jeg er Russo, mand. Så mange Robux skider, jeg har ikke brug for det. Okay, lad os lige prøve at se. Så det er nu, hvad har vi lige nu? Legendaries er lidt ligeglad med... Det eneste, jeg vil have, det er mythicals og eksklusive pets. Nej, der var jo slet ikke nogen huge pet her, var der? Nej, der var ikke nogen. Jeg tænkte, jeg har fjernet huge pet, så der er slet ikke huge pet her, men det er lige klart, mand. Okay, venner, det bliver godt. Så går lige her. Skal vi se, om vi kan øge vores mastery engang. Det kunne altså være rimelig base, hvis vi kunne det. Lad os se. Vi skal øge vores egg mastery. Egg mastery now level 2. Oh my god, venner. Det er for sindssygt der. Det er underlig for sindssygt. Og vi får snart en ny gave her. Yeah. Alt det her, det er totalt nyt for mig, fordi jeg slet ikke har spillet ved opdateringen over opdateringen. Jeg har ikke set videoer med det, så alt er bare totalt nyt for mig. Det kan godt være for jer, I rent faktisk allerede ved alle de her ting, fordi jeg har spillet selv og set masser af videoer med det. Men jeg har altså ikke, så det er totalt brand new for Alien Gaming. Oh yeah. Så vores egg mastery er allerede level 5. Skal vi prøve at se, om vi lige kan få den op på... Lad os lige prøve at åbne vores mastery en gang. Vi er lige nødt til at se her. Så vores mastery... Den her, hvis vi får den op på level 15, så får vi bedre held. Skal vi se, hvor hurtigt vi kan få den op på det? Lad os bare lade den køre, mand. Den har kørt en lille smule. Og lige nu, der har vi altså Egg Mastery level 10. Vi håber selvfølgelig, at vi kan øge den. Okay, der blev den med... der er faktisk level 13 endnu. Okay. Så jeg tror, Ellen bare lige, han kan lave en sindssyg opdatering ved at kigge i chatten. Og så popper det op på skærmen, mens jeg laver en opdatering. Okay, level 4 boost mastery. Jeg ved ikke, det er boost. Okay, men der stod faktisk lige før, at vi havde level 13 Egg Mastery. Så to levels mere, venner. Så ryger vi altså direkte op på level 15. Og så får vi altså større held i æggene, hvilket vi virkelig har behov for de får natter i de her æg. Det er fuldstændig crazy, så dårlige pets, vi får her, mand. Jesus Christ, mand.
Venner, vi har gjort det. Vi har gjort det. Vi er nu. New perk unlocked. Hvad er det for en new perk? Lad os lige prøve at se. Hvad er det for en? Nå, det er den her. Okay. Så lige nu, der får vi altså better luck, fordi vi har fået level 15 på X-Mastery. Jeg kunne godt tænke mig, at der rent faktisk stod for meget ekstra held, vi får. Desuden fik jeg at vide af Markus, som lige har joined serveren her, at hvis vi leveler den her op til level 99 Converting Mastery, så får vi altså Steampunk Hoverboard. Markus spørger lige, ej, prøver du seriøst på at få Cat Hoverboard? Nej, det er jeg ligeglad med. Hvis jeg ellers skulle stave. Men, skulle jeg bare vide det, mand? Hvis du sidder og undrer dig over, hvad fint jeg snakker om, så er det fordi, jeg lige spurgte, det er fordi Markus skriver til ham på Discord, ikke? Og der fik jeg ligesom forståelsen af, at da jeg kiggede i update-loggen her, nu skal jeg ligesom prøve at fortælle, hvor alle de her ting, jeg kan se ind, ikke? Det var fordi, vi kiggede på den her før, ikke? Og der troede jeg, at den her steampunk hoverboard, at vi fik det der hoverboard-skin, for rent faktisk at level alt op til 99, så der står jo også, at hvis vi leveler den, der hedder Converting Mastery op til level 99, så får vi altså Steampunk Hoverboard. Men hvis vi rent faktisk leveler alt op til level 99, så får vi Cat Hoverboard. Det står bare ikke nogen steder. Men det har folk fundet ud af. Markus har i hvert fald fundet ud af det. Jeg ved ikke, hvor han har fundet ud af det henne. Men det skulle være, den får man, hvis man leveler alt op til level 99. Så det er... Det tror jeg sgu ikke, jeg gør. Det tror jeg altså ikke, jeg gør. Men ja... Sådan er det. Lige nu har vi i hvert fald fået vores mastery op til level 15 på den her. Udover det, så lootbag masteryen er blevet levelet lidt om. Guldæggene kunne man også godt level lidt om. Jeg ved ikke rigtigt. Det kunne være fint nok. Men de er så dyre, så jeg ved ikke rigtigt. I don't know, man. Converting. Hvad er det, man skal converte her? Hvad er det, vi skal converte? Skal vi spørge Markus? Hvad er converting mastery egentlig? Okay, jeg har fået nyt keyboard. Det er derfor, jeg ikke kan finde at ramme noget. Markus, vi venter på, at du skriver. Jesus Christ, men vi venter. Du skal skrive hurtigere. Kom nu, teste. Men selvfølgelig, hvis du tester forkert lige så meget som Alien Gaming, så kan vi godt lade være, at vi lige venter et kvarter på det. Og der var den der. Lave ting om til guld, rainbow og så videre. Okay, så det er rimeligt. Ej, det er overhovedet ikke det værd. Prøv at se. Så får vi den her, som har én flamme. Jesus Christ, mand. Seriøst, hvis man laver sådan en her, så skal den da være bedre. Minimum 2, vil jeg sige. Minimum 2. Christian, det er nøjmer. Okay, hvad for nogle gaver har vi? Redeem. Okay. Så lige nu har vi fået nogle forskellige ting her. Lad os prøve at se. Så converting. Lad os prøve at se. Vi kunne jo for eksempel... Har vi noget, vi kan converte her? Jeg har ikke orange ski her. Jeg undskyld sprogeren. Jeg har ingenting, åbenbart. Det vi kunne gøre var, at vi kunne prøve at hoppe over til Dark Matter-maskinen. Fordi vi har jo altså nogle pets, som jeg burde lave om på et tidspunkt. Dark Tech. Lige nu, der har jeg dem kun i regnbue, men jeg burde jo have lavet mine pets om til Dark Matter. Jeg ved ikke, hvor meget jeg får ud af det, men lad os prøve at se en gang her. Har vi noget her? Vi har ingenting her. Vi kan prøve at se her. Hvis jeg nu tager den her for eksempel ind, Converter. Der står Convert, ikke? Skal vi så prøve at kigge på vores Mastery, om den har fået noget XP? Det har den ikke. Hvad hvis... jeg hader mig selv for det her, men vi er nødt til at finde ud af det. Jeg bruger 799 Robux for at finde ud af det her. Hvor meget XP giver den her, i så fald, at den giver XP? Lad os prøve at se. Der blev vores Dark Mastery altså level 4? Okay. Men Converting, vi fik slet ikke noget Converting Mastery. Okay, det er lidt ærgerligt. Markus skriver, at han er lidt usikker på Dark Matter. Okay, skal jeg lige ramme det her tastatur? Jeg kan fortælle, at Dark... Matter ikke virker. RIP Robux. Okay, det vi gør nu er, ikke? Så lige nu, lad os prøve at se. Så vi åbner lige nogle af dem her. Vi gemmer dem alle sammen, og så prøver vi at lave nogle af dem om til golden. Fordi hvis vi gør det, så kan det jo altså være, at den her Converting Mastery, den ring faktisk stiger. Der fik vi nogle fancy axolotls. Jeg føler, at det kan vi sagtens. Vi kan sagtens lave dem til gold, mand. Vi kan sagtens lave dem om til guld, mand. Golden power machine her, lad os prøve at se. Så dem her... Dem har vi nu, ikke? Vi laver dem om, og det burde altså gøre, at vi får et højere level i Converting Mastery. Gjorde vi det? Eller har vi fået noget XP i det mindste? Lad os prøve at se Convert. Yes, vi har fået det! Venner, vi har fået XP! Så skal vi bare gøre det her 30 milliarder gange mere. Så hvis du synes, jeg skal gøre det her 30 gange milliarder mere, så like lige den her video 30 milliarder gange mere, end du har gjort. Fordi så har jeg 30 milliarder gange flere likes. Yes, venner, så har vi det så med. Håber du ser med næste gang, og så ses vi, venner. Men inden vi runder helt af... Så synes jeg, at du skulle vælge en af de her videoer. Så kan du altså hygge dig mega meget med en ny, awesome Alien Gaming video.